Lige nu er vi på vej ud og gå en tur i sneen. Sådan bare ud og nyde vejret. Der holder min bil, og der holder sammen med nogen dernede. Ja, hvordan kan det være? Jeg skal ned og kigge. De ser da bekendt ud. Han snakker om snekæder. Var det derfor, det tog jer så lang tid at komme, eller hvad? Ja. Vi har været her i et kvarter eller sådan noget. Ja. Kan du heller ikke bakke væk, eller hvad? Nej. Der er ingenting, der virker. Nå. Du er selvfølgelig også velkommen til at prøve. Vil du prøve her? Jeg vil gerne prøve. Om ikke andet for at sætte den mere fast. Så kan du blive holdende hernede. Så kan vi ringe efter Falk. Nå, hvor lang tid har I holdt her? Vi har været her i 10 minutter i kvarter. Nå.